Skal jeg starte? Jeg har været... Altså det starter tidligt. Jeg tror allerede jeg har været 12-13 år, da jeg begyndte at tænke over det. Der er sådan... Jeg synes drengene i min klasse var meget spændende. Sådan måske lidt mere end de synes jeg var spændende, når vi bare var venner. Og så mine drengevenner i klassen, de begyndte også at snakke om bryster og piger og alt sådan noget. Og det interesserede mig overhovedet ikke på samme måde, som det interesserede dem. Det var selvfølgelig lidt interessant, fordi det var meget nyt alt det her at snakke om sex og piger og alt sådan noget. Men det fangede mig ikke lige så meget som de andre drenge i min klasse. Men det tænkte jeg ikke så meget over. Det var bare sådan, ja, det kommer nok på et tidspunkt. Da jeg så blev lidt ældre, og drengene i min klasse, de begyndte at få pigekærester, og jeg tænkte sådan, interessen må da snart komme. Så begyndte jeg også at få nogle pigekærester, og det var ikke så meget, fordi jeg havde lyst. Det var mere, fordi ellers så virkede det mærkeligt, at jeg var ham, der ikke havde nogen kæreste. Jeg tror, jeg har været 14 år, da det går op for mig, at jeg er homoseksuel. Jeg er bøsse. Jeg var på en ferie med min familie. Der var vi i Italien. Og jeg kunne huske, at jeg var så bange for, at mine forældre kunne se, at jeg lå bare og kiggede på fyre på stranden hele tiden. Jeg købte sådan nogle solbriller, der var meget matterede. De var fuldstændig sort, så man ikke kunne se, hvor jeg kiggede hen, fordi så kunne jeg ligge på stranden og kigge på fyre, uden mine forældre opdagede det. Men allerede der, da jeg lå og kiggede på fyre, der havde jeg havde ikke tænkt for mig selv, at jeg var bøsse. Det var bare sådan, jeg tænkte, ja, det er en periode, det skal nok gå over. Det er der så mange, der har, tænkt jeg. Men så var det, da jeg kom hjem fra den ferie, jeg også bare tænkte, nej, altså, prøv nu, jeg har været afsted i 2 uger, og jeg har ikke lavet andet end at kigge på fyre. Og der må være et eller andet om det. Så jeg var lige fyldt 15, da jeg sprang ud fra mine forældre. Men der er jo, altså, der er flere måder at springe, eller flere stadier af at springe ud, og jeg synes, det sværeste stadie, det er at erkende det over for sig selv, end det at springe ud for sine forældre. Det er faktisk svært i forhold til at erkende det bare for sig selv og sige, okay, det er det, og det må jeg så bare leve med. Jeg var nogenlunde samme alder som Lasse. Jeg har altid vidst, der var noget, jeg bare ikke vidste, hvad det var. Jeg tror, jeg begyndte at komme meget i en subkultur, hvor det var fuldstændig ligegyldigt, om vi kyssede eller krammede, eller om det var med piger eller med drenge, vi gjorde det. Vi gjorde det bare, fordi så havde vi det godt. Og jeg har kysset med en pige mange gange, men først når jeg sådan rigtig kysset med en pige, så vidste jeg også, at det var, hvor jeg ville være. Der var jeg 14. Jeg havde så, som Lasse siger, super svært ved at erkende over for mig selv. Så jeg sprang ud, og så sprang jeg ind igen, og så sprang jeg ud igen. Men jeg tror, de fleste kan genkende ved det der med, at man har vidst, der var noget, men der var ikke vidst, hvad det var. Ja, men man har altid følt sig en lille smule anderledes. Ja, lige præcis. Og det er først, når man sådan rigtig kommer op i puberteten, man sådan begynder at finde ud af, hvad det var. Men der er også nogen, hvor de ved det lige fra start af. Jeg har været igennem min del fyre og ved, at det er ikke der, jeg skal være. Så jeg ved godt, hvad det er, jeg taler om. Jeg tror, der er rigtig mange, der er bange for... Altså det første, man kan sige, det er, at der er rigtig mange, der er bange for, hvad deres omgangskreds og familie vil sige til det. Men jeg tror faktisk, at de frygter mest deres egen reaktion på det. Et eller andet sted, det lyder lidt mærkeligt. Men det var for mig i hvert fald det, der gjorde, at det var svært for mig at erkende det selv. Det var det her med, at jeg tænkte, at jeg ville gerne have det her kernefamilieliv. Som bare skulle være helt normalt og parcelhus og Citroën Berlingo. Det gusto-romantik. Ja, lige præcis. Det skulle bare være så ganske almindelig dansk pastasalat-familie. Og det tænkte jeg jo, da jeg så tænkte... Det er overhovedet ikke dansk. Pastasalat? Ja. Nej, men det er bare sådan, man siger. Det er dem, der bor i parcelhus, de spiser pastasalat hele tiden. Nå, men... og det tænkte jeg jo sådan lidt, at det kunne ikke lade sig gøre, hvis jeg var bøsse. Så kunne jeg ikke leve det her normale liv. Jeg kunne ikke få børn og sådan noget. Så derfor så, det var det man tumlede med, men altså nu kan man så også sige, at jeg sprang tidligt ud. Men jeg tror, det som mange af dem, der skjuler deres seksualitet, det er fordi de heller ikke ved nok om det. De har måske udforsket sig selv, altså
fundet ud af, at okay, de er måske homoseksuelle, men de har måske ikke udforsket, hvad deres muligheder med deres liv er. Det kommer også an på, hvilken kultur man kommer fra, hvilken opvækst man har fået, om det er socialt acceptabelt eller ej. Vi har flere og flere, der springer ud, når de kommer op midt i 40'erne, først i 50'erne. Men så har de haft det her ligusterromantik, og så har de børnene, og så har de basen, og så kan de få lov til at leve bagefter. Det synes jeg er de vilde 50'er eller sådan noget, men man taler om, at det er den der gennemlevede teenage-ting igen. Men jeg tror, det er lige så meget, det afhænger af hvilken kultur og hvilket samfund man kommer fra, om det er socialt acceptabelt eller ej. Fordi at ja, der er hate crime, og ja, der er folk, der ikke accepterer det. Men der er altså også rigtig mange, der gør. Lige da jeg sprang ud, der blev jeg supersvans. Den fik ikke for lidt. Der er sikkert også mange, der synes, jeg er supersvans. Men lige da jeg sprang ud, der havde jeg det sådan, at jeg prøvede at være rigtig stærk. Jeg ville sådan vise, at der var bare ikke nogen, der kunne knække mig. Og jeg var skide ligeglad med, hvad folk tænkte. Så jeg tænkte, nu får den fandme ikke for lidt. Så det var ultimativ bøsse-stil med de løse håndleder. Og, ja. Og det var bare for en periode. Jeg skulle bare lige vise, at jeg turde godt at stå ved, hvem jeg var. Og det var jo ikke, hvem jeg var. Altså, det var jo en rolle, jeg prøvede at leve op til. Jeg tænkte, men det er indbegrebet af en bøsses. Han ser sådan ud og opfører sig sådan, og derfor så skal jeg bare gøre sådan. Men det var lige så meget for bare, at der skulle ikke være nogen tvivl om, at jeg var godt selv klar over, at jeg var homo, og jeg var ikke bange for, hvad folk tænkte om mig. Jeg har gjort nøjagtigt det samme stunt. Blevet sådan überdijk. Fuldstændig. Først da jeg sprang ud. Jeg har aldrig været beton. Det er også fordi. Nej, det har jeg ikke. Ja. Anyway. Jeg sprang ud og var meget sådan, jamen jeg må være, hvem jeg er, og det er okay det hele. Og jeg blev mødt af et samfund, der var meget, jamen du ligner ikke en læbe, så er du ikke en læbe. Og endte også med at springe ind igen, fordi jeg kunne ikke håndtere det der med, at jeg skulle ligne noget bestemt for at få lov til at bære noget. Da jeg sprang ud igen, der var jeg sådan, så satte jeg det hele på et bræt. Jeg overvejede at klippe mit hår af, og begyndte at komme her i bukser, og var meget sådan, jeg er i 58 høj, jeg fandt en pige, der var mindre end mig, mere blond end mig, havde større bryster end mig. Så var jeg det mindste maskuline. Men jeg har også bare sådan lidt i dag, også når jeg holder foredrag, hviler super meget mig selv og gør super meget ud af at sige, men det er okay at være feminin og lette samtidig. Du behøver ikke lave om på dig selv. Du behøver ikke ligne Gustav, og du behøver ikke ligne Anja Andersen. Der er faktisk også en positiv vinkling af deres spørgsmål, som jeg har tænkt på, hvordan man ændrer sig selv efter man springer ud. Det er også, at man bliver hviler af sig selv. Ja, det er jo en ting. Det er, at du ikke, fordi man i forvejen, altså inden du sprang ud, var man jo bare sådan et nervebrag af nervøsitet. Men da jeg sprang ud, der besluttede jeg mig også for, at jeg ville ikke være fordomsfuld. Det var ikke særlig svært for mig, fordi jeg synes aldrig rigtigt, at jeg har været særlig fordomsfuld. Men jeg besluttede mig for, fordi jeg selv pludselig var en minoritet. Jeg var selv en af dem der, som folk kiggede mærkeligt på. Så ville jeg i hvert fald ikke være en af dem, som gik og kiggede mærkeligt på andre. Og det kan være for eksempel i forhold til religion, etnicitet og sådan. Jeg vil ikke prøve at være fordomsfuld. Det var så også nemt for mig, fordi jeg var opvokset i Vollsmose, så derfor havde jeg enormt mange venner, der havde andre religioner og anden hudfarve. Sådan. Det var meget naturligt for mig. Men fordi jeg selv var en minoritet, så ville jeg gerne prøve at gøre en forskel inden for, at man ikke. Det er så også derfor, jeg er med i Lambda i dag, fordi man gerne vil prøve at nedbryde de fordomme, der. Jamen det er også der, hvor man så kan sige, jamen som minoritet, hvem er jeg så til at dømme andre? Ja, lige præcis. Og det er også, altså hvis for eksempel en indvandrer dømmer mig, der kan jeg blive enormt forarvet, fordi jeg tænker sådan et eller andet sted, vi er sådan lidt i samme bås, fordi de oplever jo selv præcis det samme. Der kan jeg synes, at det kan være enormt ærgerligt. Og derfor beslutter jeg mig selv hurtigt for, at det vil jeg ikke være med til. Jeg vil ikke selv være en del af det i hvert fald. Det kan man sige en positiv ændring. Nå, hvad er det værste nogen har sagt til jer på grund af seksualitet?
og jeg har aldrig rigtig været mødt med den der, fuck, du er en klam læbe mand. Det tror jeg ikke læber oplever ligesom. Jo. Nå. Ikke lige så meget. Men de oplever det. Okay. Men det er også fordi, jeg er feminin læbe. Man kan ikke se på mig, når jeg går ned ad gaden, at det er en kvinde, der venter på mig, når jeg kommer hjem. Det kan du ikke. Jeg er mere sådan, hvis jeg har gået ned ad gaden med min kæreste, og der er nogen, der så har set det, og sådan, er du lesbisk? Eller, er I lesbiske? Ja. Strækt. Fuck that. Jeg gider sgu da ikke være offer for dit overforbrug af RedTube og sexsymboler. Så det tror jeg er det værste, udover at der er nogen, der sådan... Men det er sådan også hate-crime-betinget. Jeg synes også, det er slemt, når folk siger, at jeg ikke er egnet til at have børn, fordi jeg er lesbisk. Hvor sådan, at jeg er lige så meget kvinde, og kan være lige så meget mor som alle andre kvinder. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er. Altså, jeg har hørt meget, det tror jeg som bøsse, det gør man, og især som ung bøsse. Da jeg sprang ud som 15-årig, altså, man er sådan lidt det lette op, og jeg tror også bare, at man lægger øre til meget. Og det sjove er, at jeg kan ikke rigtig huske noget nu, fordi jeg tror, der har været så meget, man bare vender sig til at lukke ørerne tit. Men jeg tror faktisk, noget af det, der har såret mig allermest, det var noget, min mor kom til at sige. Hvor, jeg kan ikke huske, hvad det var. Det var et eller andet med, at jeg havde nogle problemer eller et eller andet. Og så kom min mor til at sige, ja Lasse, du opsøger jo også selv problemerne altid. Og ved du hvad, jeg tror simpelthen en dag, at du er transvestit, sådan som du opfører dig. For du vil gerne opsøge problemerne, så det vil være helt naturligt for dig, at du bliver transvestit. Og det kan jeg huske, det sårede mig helt vildt, fordi det er den der fordom med, at folk tror, at nødvendigvis fordi man er bøsse, at så vil man gerne være en dame, eller klæde sig som en dame. Og det kan jeg huske, det sårede mig helt vildt. Og det har jeg godt nok også skældt min mor ud for mange gange. Det gjorde jeg ikke dengang, for der var jeg kun 15 år eller sådan noget, så der blev jeg bare enormt såret. Men efterfølgende har jeg virkelig prøvet at fortælle min mor, at der er kæmpe og himmelvid forskel på transvestitter og bøsser. Det er noget af det, der har såret mig mest. Der er også det der med, når folk siger, at vi har tendenser. Jeg får at vide af mine bedsteforældre, at jeg har tendenser. Det er sådan, okay, gør mig lige syg. Gamle mennesker har også tendenser, det var nogle andre tendenser. Acceptere det selv, 100%. Ja. Den kan svares meget hurtigt på, det har vi egentlig også gjort. Det er det at kende det selv. Ja. Der er ligesom en dag, hvor du bare lige er nødt til at du bare har gået og været et eller andet nervevrag i 100 år. Så er du bare nødt til en eller anden dag at trække vejret dybt alene på dit værelse. Og så bare indrømme for dig selv og sige sådan er det. Det er jo ikke fordi, det kommer bag på en, at lige pludselig er sådan, jeg er homo. Nej, det er ikke lige pludselig fordi, at jeg stod op den ene dag, og så pludselig så sad min håndled bare sådan her. Og det var ikke sådan, det var mere det der, man havde vidst det hele tiden, men man havde bare prøvet på at gemme det væk, sådan man siger til sig selv, at det var en periode. Og, ja. Min er kortest. Go. Jeg synes, det var fint nok. Det er ikke noget problem for mig at springe ud, fordi dem, der ikke accepterer mig, kan jeg fucking helvede til. Men veninder var meget sådan, nå, ja, okay, fair nok. Mange tror, at veninder, så bliver de bange for en, og bange for, at man kigger på dem og sådan noget. Det var de sgu ikke. Mine drengevenner var anderledes, for de var sådan lidt, det er spild af kvinde, at du er til piger. Ja, okay så. Også fordi jeg kommer i en vennegruppe, hvor det er hovedsageligt mænd. Og det der med, når der kommer en pige ind i den, så er det sådan lidt, haha, fresh meat. Men når pigerne så begynder at gå efter pigerne, så er man lige pludselig konkurrenter. Og det går bare galt op i deres hoveder. Så de siger stadigvæk til mig nogle gange, hvornår vender du tilbage til den rigtige side. Spørgsmålet det var, hvordan ens... Altså, venner. Ja, venner. Og det er lige netop det, det er et rigtig vigtigt ord i det spørgsmål, fordi lige så snart det er venner, rigtige venner. Så er man også bange for, hvad de siger, de skal også bare acceptere det. Jamen så accepterer de det, hvis de er venner. Altså, jeg var enormt bange for, især mine drengevenner. Altså jeg tænkte, og et eller andet sted ville jeg godt kunne forstå, hvis de blev virkelig, virkelig skræmt af, at jeg sagde, hey, jeg er bøsse. Men hvis det er venner, så er det sådan, så har man et venskab, fordi de godt kan lide ens person. Og så er det fuldstændig ligegyldigt, om jeg er bøsse, og jeg er også fuldstændig ligeglad, om de går til fodbold, for det interesserer mig ikke.
Men hvis det venskab, man har sammen, at det er noget værd, så er det andet fuldstændig ligegyldigt. Så jeg oplevede faktisk ikke, at der var nogen venner, der tog det mærkeligt. Altså alle sammen var bare cool med det, fordi de ville stadig være min ven. Selvfølgelig er der bekendte, der reagerer anderledes på det. Men det er også bare bekendte, og så har jeg det også sådan, så er det også lige meget. Og hvis man endelig skulle være så uheldig, at der er en ven, der ikke kan acceptere det, så er det jo heller ikke en ven. Man frygter virkelig meget. Man frygter alt sådan i ens lille 13-14-årige hoved dengang, så var man bare sådan, de slår mig ihjel. Ja, vi har en og min mor, hun laver en lædersofa ud af min hud bagefter. Ja, vi har en fælles kammerat, der valgte, da han skulle springe ud, og samle alt det dåsemad, han overhovedet kunne finde på i sit hus, og så kom ind på sit værelse, og så blev så inde, og så skrev et brev til sin mor, for så var han sikker på, at så kunne han da overleve derinde et par dage, hvis det nu skulle gå helt galt. Hvem var det nu, der gjorde det til sin 18-års fødselsdag? Det ved jeg ikke, men Daniel gjorde det til sin konfirmation. Ja, det var Daniel, ja. En, der sprang ud til sin konfirmation og sagde, hej, tak fordi I kom, tak for gaven, men jeg er også bøs. Blev han ikke smidt ud fra sin konfirmation? Nej, det gjorde han ikke. Var det ikke ham? Nu tror jeg, at overdriver, men det er en anden historie, så. Hans far skal holde den af. Han er ikke snakket med sin far. Men det er jo også det, der sker nogle gange, at familien ligesom siger, det kan vi ikke acceptere. Jeg sprang ud fra min mor, da jeg var 14, og hun var sådan, okay. Jeg sprang ud fra min far, da jeg var 18, og han var sådan, du skal bare lukke nogle børnebørn. Og jeg måtte så sige, men vi prøver og prøver, men der sker ikke så pisse meget. Min familie har sgu reageret godt. Jeg har ikke nogen, der har skruet hånden af mig på grund af det. Altså jeg frygtede det værste inden, men inderst inden så vidste jeg også godt, at det var ikke noget problem. Mine forældre har et par bøssevenner, så derfor vidste jeg, at de ville ikke have noget problem med selve grundtanken i konceptet bag homoseksualitet. Det ville jeg ikke have noget imod. Selvfølgelig er det noget andet, når det er deres søn lige pludselig, men jeg vidste sådan, det kunne de ikke. Altså, de kunne ikke nægte at acceptere det i hvert fald. Så jeg har aldrig rigtig været sådan, så min farmor, hun er den sygeste hippie, så der tænkte jeg, der er heller ikke noget problem. Vi har en Vejsfords formand, hun sidder i rådgivningen og har også selv haft nogle problemer med sin far. Og hun havde en veninde, der engang sagde til hende, jeg synes, du skal ringe til din far, og så har han bare accepteret dig. For det står i en forældrekontrakt, at de altid skal acceptere og elske deres børn, uanset hvad, så han har bare kommet i gang. At det er sådan noget forældre, det skal de bare. Ja, lige præcis. Ja. Det kan godt være, at de så tænker, at det er lidt underligt, og det kan de ikke forstå, men det er men det er det, de er gået ind til. Ja, eller, det er de jo ikke, men de vidste selvfølgelig ikke, at deres barn ville blive homo, men det at være forældre gør også bare, at de skal elske dine børn. Jeg vil gå så vidt, jeg ved godt, det lyder lidt drastisk, men at sige, at jeg ikke ved, om jeg faktisk ville have levet, for jeg havde det rigtig dårligt på et tidspunkt. Fordi jeg slet ikke følte mig hjemme der, hvor jeg var. Og jeg kunne slet ikke se mig selv i det forhold, jeg levede. Jeg levede sammen med en mand, og det var ikke mig. Og jeg havde det rigtig dårligt. Og det, at jeg har stået ved mig, så er der sagt, en kvinde, jeg skal leve mig. Jeg gjorde det, jeg hviler af mig selv nu. Men jeg ved ikke, hvor jeg ville have været. Jeg tror ikke, jeg ville have gået på universitetet for det første, hvis jeg overhovedet havde været her. Jeg tænker sådan, at jeg vil være en helt anden person. Fordi jeg er blevet et meget åbent menneske. Og det tror jeg har noget at gøre med, at jeg sprang ud tidligt, og jeg var bare ærlig omkring mig selv, og jeg havde det sådan, jeg ville ikke lyve om så meget. Jeg tror, hvis ikke jeg var sprunget ud, og jeg sad nu som en stakkels lille skabsbøsse, så tror jeg virkelig, at jeg stadig ville være det her nervevrag, jeg var, da jeg var 14. At jeg ville være sådan en nervøst menneske, jeg ville være meget lukket. Så har man også sådan en konstant skyldfølelse. Det havde jeg, inden jeg sprang ud. Fordi dem, man elskede allermest, de vidste det ikke engang. Og jeg havde sådan en skyldfølelse, når jeg så mine forældre, at de ikke vidste det om mig. Det gjorde ikke, mor vidste det. Møder ved det altid. Ja, sådan er det. Ja. Møder ved det altid. Men det vidste jeg jo ikke på det tidspunkt. Det var først den dag, jeg sprang ud, og min mor sagde, ja, det ved jeg da godt. Exactly what I did. Var det så tydeligt, at jeg legede med Barbie her?
kan også selv tage situationen. Altså, når man springer ud. Jeg tror, man er bange for, at det hele bare falder sammen med mønterbrikken. Noget jeg kunne huske, der var slemt ved at springe ud. Hvis der blev snakket om sex. Ja. Jeg kunne ikke have det. Jeg blev sådan, altså nu er jeg meget åben og ærlig sådan, men dengang jeg kunne simpelthen ikke have tanken om, hvis nogen kom, når de tænkte, ja, når Lasse han er sprunget ud, så blev det fint nok. Ja, hvis folk så kom til at tænke, så knalder han i røven. Jeg kunne ikke have det. Prøv at tænke, hvis de... Det synes jeg var meget grænseoverskridende, at folk kunne regne... Ja. At folk ville kunne regne det ud-agtigt. Jeg ved ikke, hvad det er. Det kan jo det var lidt skræmmende. Jeg synes, noget af det værste til det her med, at folk tænkte, nu skal hun til at have kort over piercing i øjenbrynet og være læppe. Og så det der med, at mine forældre troede, at jeg så ikke ville have børn. Når jeg ikke kunne få børn. Hvor fanden skal jeg have børn? Ja.